Atomtabuet under pres er overskriften på et møde med fredsforsker Ole Wæver den 10. oktober 2020 kl. 13 i Ubuntuhuset, Købmagergade 43, 1150 København. Flygtninge og fred har talt med Vladimir Kris, hovedbestyrelsesmedlem Hans Schneidermann, om mødes og efterfølgende generalforsamling i foreningen i Vladimir Krig. Snakken med Hans Schneidermann foregik den 2. oktober 2020. Jeg ringede til Hans Schneidermann, medlem af hovedbestyrelsen i Vladimir Krig. Når det er dig, jeg ringer til, så fordi du har arrangeret et møde den 10. oktober, der lød meget spændende. Vil du fortælle lidt om det? Ja, det vil jeg gerne. Tak for interessen. Jo, lørdag den 10. oktober kl. 1 har vi Aldrig Mere Krig inviteret til offentligt møde i Ubuntu-huset over på Købmagergade i København, et af byens fredeligste huse. Og det er under hovedoverskriften Forbyd atomvåben. Og vi har været heldige at få professor Ole Wæver til at komme og tale om under overskriften Atomtabuet er under pres. Og så taler jeg bagefter som fra Aldrig Mere Krig om den her kampagne, vi har været med til at lave, om at Danmark skal tilslutte sig FN's traktat om forbud mod atomvåben. Og det er forud for Aldrig Mere Krigs årsmøde. Det er egentlig det, som er anliggende. Ja, og der skal man så være medlem for at kan deltage i årsmødet. Årsmødet er man ikke nødt til at være medlem af. Det kan man blive undervejs. Men det møde, der går forud, er et offentligt møde. Det vil sige mødet med Ole Wæver og mig omkring faren for atomkrig og hvad man kan gøre ved det. Det er offentligt. Ja, hvad er det, som er Ole Wævers hovedpointe, når han gider stille op til mig, fordi han mener, der er noget, vi skal tage alvorligt? Ja, altså, du ved, Aldrig Mere Krig er jo sådan en forening. Vi er jo en NGO, og vi læner os jo op af forskere og eksperter. Vi er rigtig glade for, at Ole, som jo er professor i international politik og ved ekstremt meget om konfliktløsning, på den ene side, han er jo kendt for at være grundlægger af Forskningscenteret for løsning af internationale konflikter, men han er jo også kendt for tidligere har jeg lavet Center for Sikkerhedsteori og ved rigtig, rigtig meget om sikkerhedsteori og om missilforsvar og afskrækkelsesteorier. Så vi er rigtig glade for at have ham inde til at fortælle om, hvordan han oplever udviklingen i faren for atomkrigen. Når vi har det her overskrift, der hedder Atomtabuet er under pres, så er det fordi, at Ole Wæver og mange med ham jo mener, at atomvåben på et tidspunkt har været opfattet som et våben af en bestemt kategori, som man godt vidste sikkerhedspolitisk set, at man ikke kunne anvende, uden at en atomvåbenmagt selv ville blive udslettet. Og der er det så, og det kan man jo selv komme og høre, hvad det egentlig Ole han har at sige, men hvor Ole Wæver nu mener, at det er af forskellige grunde ved at være under tabu, altså under udvikling på den måde, at nu er der en mulighed for, at nogle af de mennesker, der, eller nogle af de lande, som har atomvåben, faktisk overvejer at kunne bruge dem. Og det har selvfølgelig at gøre med både udviklingen af nye atomvåbentyper, og så også med de ledere, man har i landene i dag, i modsætning til dem, man havde under den kolde krig. Og så tror jeg, det har at gøre med altså det, man kunne kalde eroderingen af ikkespredningsaftalen og af de der atomnedrustningsaftaler, som de fleste mennesker jo godt ved, er under afvikling. Så der er en rigtig masse grunde til, at man lige nu kunne forestille sig, at atomvåben kunne blive brugt i konflikter. Og det er det, jeg tror, Ole Wæver vil tale meget mere om i detaljer, og det er derfor, jeg tror, man skal komme og høre det selv. Jeg tror, det er den vej. Det er derfor, vi har inviteret ham. Men han ved jo meget mere om det, end jeg nogensinde kommer til at vide. Altså, jamen, jeg kan huske 1980'ernes atomoprustningsspiral, der medførte en
stor fredsbevægelse. Jeg kan også huske, Ole Wæver, det man snakker meget om i de mellemliggende år, det er usikkerheden. Det kan ske ved en fejltagelse, IT-fejl, som vi møder tit. Og det har været lige ved at gå galt en gang, da jeg lavede en film ind her, Petro, en der reddede verden. Altså det har vi under alle omstændigheder. Så jeg er glad for, at I vil holde mødet, så vi kan blive lidt oplyst om de her ting. Ja, på den ene side kan man sige, at det du nævner nu, det er jo den forestilling, man havde om afskrækkelsespolitikken i store dele af det, der hedder den kolde krig, hvor de fleste godt vidste, altså hvor de lande, som havde atomvåben, godt vidste, at dem kan man ikke bruge. Og der, når du nævner de eksempler der, så ved de fleste tilbageskuende i dag, at det er kun ved stort held, at der ikke ved et uheld blev brugt atomvåben. Men sådan bevidst ville ingen atommagter våge at bruge atomvåben i den periode, hvor man, der var de jo kun brugt som afskrækkelse. Så du har ret i, at dengang, der kunne man forestille sig, og det er et gudsunder, at der er mange, der mener, at atomvåben ikke blev brugt ved uheld. Men lige nu er det så den pointe, at det ser ud som om, at der er mere og mere vilje til eventuelt at bruge atomvåben, fordi de er blevet så små og smarte, og man kan begynde at se, at det bliver betragtet som et våben, der kan anvendes i det, der hedder, altså det er et dårligt ord, det der hedder first strike. Første slag. At man kunne jo godt forestille sig nu, at nogle af de her atomvåbenmagter faktisk har planer om at bruge dem over for lande, som ikke selv har atomvåben. Det er jo det, der er truslen lige nu. Så vi står over for en periode nu, hvor atomvåben kunne anvendes. Og det er jo frygteligt at skulle sige det ud i en dansk offentlighed eller en international offentlighed, fordi hvem kan dog holde ud og høre på, at faren for atomkrig er overhængende, hvad jeg faktisk mener, at den er sammen med andre forskere. Ja, vi må håbe, der kommer mange og hører på det møde, og det var på lørdag den 10. oktober kl. 13 i Ubuntu-huset, og postadressen, hvad er den? Ja, det er Købmagergade 43. 11.50 København. Og hvis man vil vide mere om det, så kan man jo gå på Aldrig Mere Krigs hjemmeside. Aldrig Mere Krig.dk og se det. Men det vigtigste var måske også lige at nævne, at Aldrig Mere Krig har jo været med til at tage initiativ til at lave en kampagne for dansk tilslutning til FN's traktat om forbud for atomvåben. For hvis man kunne sige, på den ene side kunne man godt tale meget mere om frygten for og faren for, at atomvåben bliver brugt. På den anden side er der jo et stort internationalt momentum i øjeblikket, der arbejder på at få det forhindret. Og det vil vi jo meget gerne også tale om på det møde og sige, der er faktisk lige nu en traktat, som 122 lande i FN, det er 2/3 af FN-lande, har vedtaget i 2017, og som nu 92 lande har underskrevet, og 46 lande har ratificeret. Det vil sige, at som træder i kraft den her traktat om forbud mod atomvåben, om produktion, lagring, brug, trusler om brug af atomvåben. Vi kan håbe, at det bliver gældende international lov inden for det her år, fordi der kun mangler 4 lande på nuværende tidspunkt i at ratificere den. Og det mest fantastiske, jeg kunne nævne over for dig lige nu, det er, at 56 tidligere ministre og NATO-generalsekretærer og Ban Ki-moon fra FN tidligere generalsekretær har netop skrevet en opfordring til de 20 NATO-landes ledere om at tilslutte sig den her traktat hurtigst muligt. Så internationalt er der et kæmpe håb i gang om, at der endelig nu, efter mange, mange år, bliver sat fokus på, at nu vil verdens befolkning ikke finde sig i længere, at atommagterne har de her våben, og at vi skal i gang med en afrustning. Det vil vi gerne tale om, og Aldrig Mere Krig har været med til at lave den her kampagne, der midt inden I så har den her borgerforslag, hvor vi prøver at få danskerne til at støtte et borgerforslag om, at Folketinget skal behandle og tilslutte sig den her FN-traktat. Det er jo håbet, kan man sige, på det møde, at vi også får talt både om frygten, men også om håbet om, hvad kan danskerne gøre, hvad kan vi gøre i Danmark for, at en atomkrig ikke bryder ud, heller ikke i vores område.
Ja, det er jo ikke første gang, at aldrig mere krig har været med til at løbe en atomkampagne i gang. Altså tilbage i 1960 var det jo Carl Scherneberg og folk omkring aldrig mere krig, som fik etableret det, som var kampagnen mod atomvåben, og som du kender som de år, hvor man jo gik fra Holbæk til København i de der atommarcher. Det var jo den periode, kan man sige, hvor atomvåbnene faktisk var truende. Altså, de fleste husker Cuba-krisen i 62, og det var en periode, hvor også danskerne var temmelig frygtsomme, eller havde stor frygt for, at det faktisk var sådan, at der var også nogle, at det kunne bruges. Og der var, jamen det var i 60'erne, som en af de store første græsrodsbevægelser i Danmark efter besættelsen. Og nu prøver vi så at løbe en kampagne i gang igen. Sådan lidt under radaren, kan man sige, fordi der er jo ikke den umiddelbare store trussel i gang. Der sker ikke lige noget nu, som truer danskerne. Men ikke desto mindre, så er det jo sådan, at hvis man kigger ind i det, så er truslen faktisk overhængende. Der er spænding, og det er altid farligt. Men jeg kommer til at tænke på, alle med krig var også aktivt selv til at sætte gang i den fredsbevægelse, der var i 80'erne, der er vi jo bange for, at der kunne blive atomkrig, der var oprustning, og der var der en fantastisk bevægelse dengang. Alle snakker om fred dengang, så derfor tror jeg, det kan komme igen. Og de er jo ikke døde alle sammen nu, dem der var med i 80'erne, så de må op på mærkerne nu. Tak. Det er jo en dejlig optimisme, du har, Arne, og tak for det. Nu får vi se, hvad der sker. Individuelt, der kan hver især så gå ind og skrive under, hvis man er enig om, at atomvåben, det er noget lort. Hvordan gør man det? Ja, altså det letteste er jo at gå ind på den kampagne, som vi har sat i gang på hjemmesiden der. Det hedder simpelthen atomvåbenforbud.nu, og så kan man finde alt materiale der. Og det er med to A'er, hvis man vil støtte det nu med ellers. Altså, kom til mødet, få forklaringen, hør mere om det og tag stilling derfra. Ja. Jeg siger mange tak, Hasse Schneider, med jamen, fra aldrig mere krig. Og vi håber på et godt møde lørdag den 10. oktober kl. 13 i Ubuntuhuset i Købmagergade 43 51 København. Og med fredsforsker Ole Væver Krik som hovedtaler. Ja. Tak. Tak skal du have for interessen. Jeg er med slut på interviewet med Hasse Schneidermann om aldrig mere krigs møde med Ole Væver og efterfølgende generalforsamling. Interviewet blev optaget den 2. oktober 2020. Interviewet var flygtninge og freds Arne Hansen. Det skal lige nævnes, at aldrig mere krig nu er blevet accepteret som ICAN-partner. ICAN er den verdensomspændende bevægelse for et forbud mod atomvåben, som stærkt bidrog til, at 122 FN-lande i 2017 vedtog en FN-traktat, der ville forbyde atomvåben. Og i 2017 fik Nobels fredspris herfor. Øvrigt var aldrig mere krig repræsenteret ved Nobelfestlighederne i Oslo, som var en stor oplevelse. Man kan genhøre dette indslag som podcast på netradioen flygtningeogfred.dk og på YouTube-kanalen samt på mobilens podcast-apps. Man skal bare søge på flygtninger og fred, helst i anførselstegn. På netsiden flygtningerogfred.dk kan man også genfinde de oplysninger om alle med krigsmøde med Ole Væver, som Hasse Schneidermann oplyste om under interviewet.